Mit navn Max Artved, og jeg oboe- og træblæserprofessor her på Det Kongelige Danske Musikkonservatorium i København. Wind Power er titlen på 6 videopodcast, som handler om en blæserkvintet, 5 blæserstuderende og så deres lærere, alle sammen her fra Det Kongelige Danske Musikkonservatorium. Og så skal vi måske lære lidt om, hvad det vil sige at leve af at blæse ren wind power gennem sit instrument. I første afsnit af Wind Power skal vi møde fløjtestuderende Kristin Jonsdottir, og så skal vi møde hendes lærer, Ulla Miilmann, som udover at undervise her på Musikkonservatoriet, er første solofløjtenist i DR Symfoniorkestret. Hej Ulla. Hej Max. Og tusind tak, fordi jeg sådan måtte komme ind og forstyrre dig i undervisningen i dag. Jeg har lovet dig, at jeg nok skal sidde og være meget stille. Og så er det jo meget spændende at høre dig, at du skal undervise Kristin i dag. Ja. Hvad er det, I skal spille? Vi skal spille et uddrag fra Carl Nielsens blæserkvintet. Det bliver jo godt, fordi vi skal jo lave det til koncert. Så er det jo super, at man lige har spillet det for dig, inden man skal spille det i sammenhængen. Så det glæder mig til. Kan jeg vide, om hun kommer hende der, ikke? Det kan du være helt sikker på. Det kan jeg være helt sikker på. Kristin kommer altid. Hun er en god og flittig elev. Det er hun. Det er godt at vide. Det er godt. Kristin, i dag så skal vi arbejde på præludiet til Carl Nielsens sidste sats i hans blæserkvintet. Godt, lad os høre fløjtesoloen derfra. Sådan en overordnet form, synes jeg, at du har rigtig godt på plads. Dog kunne jeg godt tænke mig, at du går ind og forstyrrer dem lidt mere. Mm. Når nu de er færdige med at... siger han. Som du kommer ind og forstyrrer dem i deres tanker. Ja. Som den solstråle, du også selv er. Så vi prøver det. Og ikke for lille klang. Altså, du står ved den, du er. Mm.
kunne vi have en lidt mere... Så vi virkelig mærker... Så vi ikke skøjter hen over noderne for hurtigt. Nej, okay. Det kommer lidt senere hen, kan man sige. Og vi kan også endnu mere en lille smule mere retorisk. Okay. Som om du prøver at forklare dem noget. Så først er du sådan lidt Det er noget nyt, du kommer med. Mm. Lad os prøve det. Og så skal vi lige lægge mærke til, at der står calando der. Mm. Du lavede det en lille smule, men det vi også skal huske på, når vi laver et calando, det gælder også vores vejrtrækning. Ja. Så hvis vi siger, så er vi næsten ødelagt hele... Det, du har lagt op til. Ja. Så lad os lige prøve bare at tage... vi kunne tage her, et eller andet sted herfra i accelerando. Så... Så vejrtrækning er lige så en stor del af din fortolkning. Okay, som okay. Selve musikken er, ikke? Og kan jeg så tage altså sådan lidt tid, så her? Det behøver du ikke kan være sagt, Nej, det behøver ikke at være i tempo. Nej, overhovedet okay. Ikke. Altså, nu er det dig, der fortæller en historie. Mm-hmm. Og du gør det i det tempo, som du ønsker, mm-hmm. at budskabet... skal blive mest klart i, hvis man kan sige det sådan. Mm-hmm. Lad os bare prøve herfra. Hej Kristin, og velkommen i professorens grønne økostol. Tak. Til en lille snak om din mission som musiker og fløjtenist. Hvorfor vil du være musiker? Godt spørgsmål. Når jeg kom herind på konservatoriet for 2 år siden, så var jeg lidt usikker om det hele, fordi jeg følte det lidt sådan uoverskueligt måske, at tænke sådan... Hvad skal jeg arbejde med, hvad skal jeg gøre, men over de 2 år, så har jeg opdaget, at jeg har bare lyst til at arbejde inden for musik på en eller anden måde, formidle det, eller være på mere sådan administrationssiden af det. Du har faktisk allerede lidt besluttet, at du måske ikke vil være rigtig fløjtespiller, men mere en, der har ligesom med det hele at gøre, eller vil du bare holde alle døre åbne, er det det, du siger? Ja, lidt. Det er sådan, ja. Fordi jeg føler, at det bliver lidt måske... sådan svært mentalt, hvis man kun tænker, okay, bare orkester eller ingenting, eller solist eller ingenting. Og det er også lidt ud fra de usikre omstændigheder, der måske er ved, at det er jo svært at vinde sådan en plads, ikke? Ja, lige præcis. Men du øver dig vel rigtig meget for, at det kan gå sådan, ikke? Jo. Altså selvfølgelig er det jo målet. Ja. At det er sådan, altså din fremtidsvision, hvis man skulle sige det, det er først og fremmest, at du vil være orkestermusiker eller solist. Ja. Eller hvordan er det med det? Ja, altså måske lidt... orkester ville være virkelig fedt, og det er jo sådan en drømmen. Men det, jeg føler bare, at det er sådan, måske er fornuftigt, og sådan, det er bedre for det mentale at tænke, okay, men hvis det ikke fungerer, hvis det går helt galt, mm-hmm. altså, har jeg også bare lyst til at gøre noget med musik, og det er lige meget, hvad det bliver for, i princippet. Og man kan sige, at nu taler du rigtig godt dansk, men du er jo i virkeligheden fra Island. Og hvor mange orkestre er der egentlig på Island? Vi kan sige en, og så en halv. Okay. Fordi vi har en, som er sådan project-based, og er ikke fuldtids. Og så har vi jo den rigtige... Det rigtige symfoniorkester i Reykjavik, som jeg også har været over at spille med. Ja. Og man kan sige, så er det jo også meget fornuftigt at have... alle bolde i luften, for ingen tvivl om, at du kommer til at have en mission måske på Island. Har du lyst til at rejse tilbage, eller vil du blive i Danmark, eller vil du videre ud i verden? Ja, jeg har faktisk tænkt rigtig meget over det. Selvfølgelig er det noget fedt at kunne komme tilbage og sådan formidle alle de ting, som man kommer til at lære i forskellige steder, specielt hvis jeg tager også et andet sted hen for master. Fordi så kan jeg også øve sådan kulturlivet og undervisningsmiljøet i Island, som jeg synes ville være virkelig fedt. Men du har jo, man har jo mange ansvar i virkeligheden her i livet som menneske, ikke? Og du kæmper nu for at blive fløjtespiller og på alle mulige måder, og det virker som om, at du har dækket dig lidt ind ved også at sige, at det kan også være andre retninger, og det tror jeg er meget fornuftigt. Så er der nok størst
chance for at få noget at lave. Ja. Er der sådan også, at du går og tænker lidt over det miljø, der omgiver dig? Nu du spiller ren windpower ned i dit instrument hver dag, ja, så burde du jo næsten også have et forhold til, til miljøet omkring dig. Ja. Er der noget, som du gør der specielt? Ja, altså jeg prøver det daglige at tænke over det. Det er jo dejligt her i København, at vi kan cykle alle steder. Mm. Og nu har jeg netop lige købt den regnjakke, okay, så nu har jeg ingen undskyldning for at ikke tage cyklen, når det regner eller ja, det er dårligt vejr. Ja. Ja, så prøver jeg at spise så lidt kød som muligt. Jeg spiser kun fisk. Mm-hmm. Jeg prøver at købe genbrugstøj en gang imellem, mm-hmm, i stedet for at købe nyt. Og det lyder da utrolig fornuftigt, og det vil sige, at det er genbrugstøj, du sidder i der? Trøjen, ja. Og det kan man jo slet ikke se. Den er jo flot, som var den ny. Ja. Men jeg glæder mig rigtig meget, Kristin, til også at høre dig til din næste time hos Ulla, som jeg har fået lov at komme til, og også at høre jeres kvintet, når vi nu skal spille Carl Nielsen. Ja. Tusind tak for besøget i stolen i dag. Tak. Nå, Kristin. I dag der skal vi arbejde på den anden variationssats, som har fløjten i centrum. Mm-hmm. Lad os høre dig give et skud på den. Flot. Jeg synes faktisk, du rammer tempoet rigtig, rigtig godt. Mm. De fleste spiller den, synes jeg, en lille smule for hurtigt. Men jeg synes egentlig, at det var et ret godt tempo. Men du kan måske understøtte den her lidt mere, altså frem for, at det bliver et virtuos stykke for fløjte, at du kan understøtte den endnu mere ved at synge en lille smule på dem, hvor der er et bue over. Du gjorde det rigtig mange gange, men måske specielt i starten, at du kunne underbygge den lidt mere syngende udgave af den her. Og så måske endnu mere nyde de der kromatisk. Du ved det her. Det er jo sådan ret, synes jeg, Carl Nielsensk. Så lad os prøve at få det ud en gang til. Godt. Så man kan jo sige, her der er du lidt mere forklarende. Så skal vi have lidt fremdrift. Der kan du gå lidt mere fremad. Mm-hmm. Også både altså lidt i tempo, men også, og det kan du understøtte igen ved at bruge dine dynamiske redskaber. Ja, prøv det igen, få de to på plads. Den er også lidt. Men nu er vi også lige ved at komme under tempo, faktisk, i forhold til det, vi skal have frem. Men det er udmærket at gøre det som den begyndende proces, fordi vi skal lige have de her ting på plads. Når vi gerne vil drive en frase fremad, når vi har to buer, det vi skal passe på med, det er ikke, det bliver. At det alligevel bliver den første tone under buen, som er det, der presser den. Ja. Presser pressen frem, men ikke er den anden tone. Der er. Mm. Lad os bare lige prøve det der. Så bare stop der. Ja, og endnu mere crescendo. Selvom vi har en affrasse, så er der aldrig nogen toner, der ikke må have en intention. Nej. Der er alligevel en eller anden form for humor i det. Ja. Så selvom den er piano, har den stadigvæk et formål. Mm.
C. Jeg siger den, undskyld. At den ikke går C, så det bliver D og dam. Okay. D, ja. Det er jo det der med at fortælle en joke, så skal punchline helst komme på det helt rigtige tidspunkt i timingen, ikke? Okay, jeg prøver igen. Flot. Men prøv stadigvæk også, når, det er, når musikken er meget simpel, prøv at følge landskabet i selve musikken. Lad os prøve det herfra. Sådan. Rigtig flot, Kristin. Nu er du klar til at prøve med de andre. Held og lykke med kvintetten. Tak. Tak. Ulla, velkommen her i professorens grønne økostol. Vi skal snakke sådan lidt visioner og alt sådan noget. Jeg har også snakket med din elev, fantastisk fløjtepige, Kristin. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge dig, altså, hvordan finder man på at spille fløjte, og hvornår besluttede du dig for, at du skal bare være musiker? Altså, jeg besluttede mig for at spille fløjte, egentlig fordi jeg først og fremmest så jeg det i en tv. En mand, der stod og spillede fløjte. Stor guldfløjte. Og tænkte bare, det er det, jeg skal. Og jeg vidste, at det var bare det, jeg skulle. Og hvor gammel var du der? Jeg var 9 år. Mm-hmm. Og det var bare det, jeg skulle. Jeg havde prøvet at spille klaver, og det synes jeg simpelthen var for svært. Og så tænkte jeg, fløjte, det er tilstrækkeligt let for mig. Der er én linje, så det går jeg efter. Og det har jeg gjort lige siden. Mm-hmm. Da jeg blev ældre, der tænkte jeg, jeg kan ikke finde ud af andet end at spille fløjte. Jeg er ikke klog nok til alt det andet. Nej, nej. Så... Og du satsede jo også alt, ved jeg, for du tog til USA. Hvor gammel var du der? Jeg var kun 15 år. 15 år, helt alene helt tog du til USA. Ja. Simpelthen med det formål at blive musiker. Ja, altså fordi jeg havde ikke nogen plan B. Jeg kunne ikke andet, så jeg blev nødt til at satse alt, hvad jeg havde, for at gå den her vej, for at få en levevej ud af det. Og det fik du jo. Og det fik jeg. Du blev jo fantastisk fløjtespiller, Ulla, og jeg har spillet med dig mange år, også i radioorkester, hvilket jeg har nydt ud over alle grænser. Og jeg tror, der er mange, som der nyder at gå til torsdagskoncert og høre dig spille på din gyldne fløjte. Og så er du også heldigvis blevet lærer herinde på konservatoriet, hvilket vi er rigtig glade for. Så der kunne mit næste spørgsmål jo være, hvorfor vil du undervise? Jamen altså, jeg elsker at undervise. Jeg synes, det er utrolig givende, og jeg lærer noget hver eneste gang, jeg underviser. Så det er både en glæde for mig at undervise, men jeg føler også, at det er en pligt for mig at undervise. Jeg synes, at vi har en pligt, os ældre musikere, at give det videre, som vi har fået. Man kan i hvert fald sige, at når man nu spiller så godt som dig, så skulle man jo næsten synes, det var en pligt at se, om man kunne få en efterkommer, der kunne bare gøre noget lignende det samme. Okay, jamen altså, mit mål er, at mine elever skal blive bedre end mig. Ja. De skal simpelthen, vi skal bare blive bedre alle sammen. Er der nogen, der er sværere at undervise end andre, synes du? Altså alle... Eller kører du bare plan B? Nej. Plan A, mener jeg, altid med hensyn til, hvad du siger, eller er det meget forskelligt? Det er meget forskelligt, hvordan jeg underviser hver elev. Selvfølgelig, fordi hver elev er et unikt menneske. Mm. Så man skal jo hele tiden omstille sig på, hvilke mennesker man er med at gøre. Men det er jo også det, der gør det sjovt. Mm. Fordi, kan man sige, det jeg allermest ønsker for mine elever, det er jo at højne deres personlige og derved også deres kunstneriske udvikling. Mm. Og det gør man jo kun ved at lære dem at kende personligt og komme ind bag, kan man sige, det her måske lidt mere formelle lærer-elev-forhold. Fordi altså, de fleste studier viser jo, at relationen mellem en lærer og en elev er den mest afgørende faktor for, hvor dygtig man bliver. Altså det, at man går ind også, og man tror på den elev og siger, at du kan gøre det her. Det kan udvikle helt vildt meget. Det kan udvikle meget mere, end at du står og siger, at du skal øve det her, du skal gøre det her. De ting er også vigtige, men det vigtigste er relationen til eleven. Og så kommer den relation, man har til det, man skal lave. Altså, hvorfor skal jeg øve skalaer? Hvorfor er det, jeg skal gøre de her ting? Og hvis man kan gøre det forståeligt for eleven, så er der jo også mening med det, de gør. Mm. Og så det sidste ben, man kan sige, det står på, det er jo selvfølgelig disciplinen.
at kunne gøre de her ting, at kunne sige, jeg skal øve mig 3 timer i dag, jeg skal øve de her ting. Men det er, altså, det er relationen først, og så er det, hvorfor vi gør det, og så kommer disciplinen som det tredje ben. Jeg synes, du har gjort utrolig godt rede for. Jeg får helt lyst til at studere fløjte hos dig, vil jeg sige. og jeg vil egentlig have spurgt dig, hvorfor skal man vælge dig som fløjtelærer? Men det synes jeg, du har sagt jo allerede. Så jeg kunne måske snarere spørge dig så lidt mere ondskabsfuldt. Hvad kunne eventuelt din svaghed som lærer være? Ja, men det er jo et spændende spørgsmål, fordi altså, når vi snakker om styrker og svagheder, så er det jo ofte, at det ikke altid går hånd i hånd med, at ens styrke kun er godt, og ens svaghed kun er det dårlige. Så det er faktisk også noget, jeg gør meget ud af i min undervisning også, at vi tør at se på vores svage sider. Fordi i vores svage sider kan vi finde en ny styrke. Specielt som kunstnere, fordi vi skal være i kontakt med både vores svage og vores stærke sider, kende dem. Ikke kun for at udvikle os, men også for at kunne udtrykke os i musikken. Og selvfølgelig har jeg også svage og svage sider, og selvfølgelig... Altså, men ikke mange. Men ikke mange. Men jeg vil bare sige, altså, jeg er meget temperamentsfuld. Ja. Det er jeg. Det er jo ikke nødvendigvis en svaghed. Nej, men det kan det godt være. Ja, fordi nogle gange så bliver man så engageret, og man bliver så passioneret, at man nogle gange måske lige mister overblikket og falder ind i den følelse. Men når det er sagt, så er det jo også sådan, det er at være kunstner, og vi skal også ture at være i vores svagheder. Så, klar. Og med hensyn til at udtrykke sig som kunstner, så synes jeg, at vi trænger til noget musik. Ja. Og kunne du tænke dig at gå med hen og blæse noget ren windpower gennem dit instrument, Ulla? Det lyder fantastisk. Jeg skal gør vi det sige det? Yes, okay. Lad os gøre det. Kom. Ja, Ulla, så står vi jo her i konservatoriets koncertsal. Og i dag har vi fået besøg af Sebastian Stevenson, også Sebastian, som jo er solofagottist inde i Radiosymfoniorkestret, og som I kan opleve i afsnit 4, som handler om fagotten. Men han er kommet her, fordi vi skal spille en lille trio. Men inden vi gør det, så vil jeg godt lige demonstrere lidt om, hvordan det egentlig er, at man spiller fløjte. Fordi Ulla har fortalt mig, at det at kunne få en lyd ud af sådan en flaske her, det er faktisk lidt det samme, der skal til for at få en lyd ud af en fløjte. Og det viser jo, hvor let det er at spille fløjte. Og hvis du vil have lidt mere frasering, så kunne vi for eksempel, at du holder tonen, indtil du starter. Lidt mere. Ja. Jeg har måttet tømme nogle ølflasker og nogle vinflasker de seneste dage. Det har været ganske underholdende. Så har vi puttet lidt vand i, og nu er vi klar til at spille et lille stykke for jer. Og jeg tror ikke, det behøver så meget præsentation. Jeg ved, I kender den. Er I klar? Okay. Hvad siger I så? Nå, det hele skal jo heller ikke være flaskemusik. Der skal også være noget ren windpower. Så nu vil vi spille en trio for jer. Og det bliver en dansk sang, som jeg i øvrigt ved, du holder rigtig meget af, Uda. Som hedder Danmark, nu blunder den lyse nat. Thank you.
Thank you.